Hej og velkommen til Prispresseren. Jeg vil på vegne af mig selv og resten af Prispresseren ønske jer en rigtig glædelig jul. Mit navn er Tine, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at vise rundt her på Prispresseren og introducere for alle de mennesker, der står bag det her nordjyske foretagende. Så kom med!